lytter til Fotografiske Signaler, en podcast fra fotografikurser.dk om fotografi, kamera, motiv, kreativitet og livet i sin brede almindelighed. Mit navn er Adam Benslev, jeg er ham, der er den i fotografikurser.dk og også vært på denne her podcast. Og hvis du ser videoudgaven af denne her podcast, så kan det være, at du kan se, at der er noget, der er lidt anderledes, end det plejer. Og det kommer jeg ind på lige om lidt, hvorfor tingene er her, og hvad det egentlig betyder sådan for fotografiske signaler fremadrettet, og for fotografikurser sådan mere fremadrettet. Men før det, så vil jeg lige af med det korte kommercielle budskab, nemlig at der altså stadigvæk er ledige pladser på de 2 fotokurser, som jeg holder her i Stenvad, faktisk lige her, hvor jeg sidder lige nu, den 9. og 10. maj. Den 9. om eventfotografi, reportagefotografi, fange det naturlige, autentiske øjeblik. Det kommer jeg lidt ind på senere i den her podcast. Og den anden om, hvordan at man arbejder med lys og lamper og den slags, når vi skal tage portrætter. Så en altså om det sådan spontane, uopstillede fotografi, og en om det langt mere opstillede fotografi. Og de hænger godt sammen, så man kan sagtens tage dem begge to. Det er altså den 9. og 10. maj, og du kan finde noget mere om dem inde på fotografikurser.dk. Kommercielt indhold hermed overstået. Og hvorfor ser videoen i denne her omgang så anderledes ud? I virkeligheden så besluttede jeg mig for at tænke, jamen jeg vil egentlig gerne tilbage til nogle podcast-rødder på en eller anden måde her i fotografikurser.dk. Fordi lige så meget som jeg godt kan lide at lave videoer ude i felten, så kan jeg egentlig også godt lide, at hvis jeg laver videoer ude i felten, så kan den visuelle komponent komme til at fylde noget mere. Og det betyder jo også, at hvis den visuelle komponent skal kunne fylde noget mere, så kan man jo også godt have perioder i sådan en video, hvor der måske bare er reel lyd, eller bare noget underlægningsmusik, eller der måske nærmest ikke bliver sagt noget som helst, fordi det fungerer ganske udmærket, hvis man sidder og ser videoen. Det fungerer bare ikke særlig godt, hvis man hører den som lyd. Og Fotografiske Signaler er jo både en videopodcast og en lydpodcast. Så derfor så har jeg altid bestræbt mig på, at den visuelle komponent ikke må komme til at fylde så meget, at dem, der lytter til Fotografiske Signaler, de føler sig sådan sat helt bagud. Og derfor så vil jeg egentlig prøve at tage nogle af de her små ting, jeg lavede, som for eksempel det indslag, jeg lavede ude fra Hamlets Grav, og i højere grad gøre dem til sådan nogle standalone YouTube-videoer, hvor jeg kan dyrke den stemning og bare lave en lille video om det, jeg oplever i lige præcis den situation, uden at skulle passe det ind i Fotografiske Signaler-showet. Og dermed så tilbage til Fotografiske Signaler, fordi som dem, der ser videoen nu kan se, så sidder jeg i mit fuldstændig gængse podcast-setup. Og det er sådan set jo meget velfungerende for mig, og det giver mig altså også nogle helt andre muligheder, fordi det jeg i virkeligheden gør lige nu, og det her det er sådan lidt teknisk nørdet, det er at jeg har mit Sony-kamera sat til der, lige foran mig. Det har så et HDMI ud ned til sådan en Elgato boks, der laver den om til et webcam-signal, som så går ind i min MacBook, der er herover, hvor at signalet så går ind, og så optager jeg det her via det stykke software, der hedder OBS, som også modtager lyden fra min mikrofon her. Og hvad betyder det så? Der vil være nogen, der nu har tænkt, okay, nu kan jeg godt regne ud, hvor det er, han er på vej hen med det her. Fordi det her setup er nemlig det fuldstændig samme setup, som jeg bruger, når jeg holder webinarer. Eller som jeg for eksempel kunne bruge, hvis jeg valgte at lave noget livestreaming. At jeg altså nu har fået opbygget et setup, hvor jeg faktisk synes i en kvalitet, som jeg godt kan være bekendt, og som jeg ikke har noget imod, ligger ude på internettet til evig arv og eje, faktisk kan lave noget, som er både værd at se og høre på. Og det giver mig så altså nogle helt andre muligheder, fordi jeg også ved hjælp af det her setup, for eksempel kan trykke på en knap, og så kan jeg dele min skærm. Så jeg ville kunne lave en livestream, hvor jeg redigerer billeder, eller underviser i Photoshop, eller hvad hulen det nu skulle være, eller bare snakker om nogle billeder på en helt anden måde, end jeg ellers ville, fordi jeg egentlig bare sidder i det her setup. Og så giver det mig også muligheden for, når jeg optager, at have mere live-følelsen. Og den kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Jeg kommer fra en baggrund tilbage i
80'erne og 90'erne, hvor jeg lavede lokalradio. Hver evig eneste søndag, så var jeg i gang med at lave 3 timers live lokalradio sammen med 2 venner. Og selvfølgelig i løbet af de 3 timer var der ret meget, der var musik, men der var også ret meget, hvor så var man on air, og så tændte man for mikrofonen, og så talte man, og hvis man sagde noget vrøvl, så er det sådan set bare ærgerligt. Og den følelse kan jeg faktisk enormt godt lide. Jeg har også senere lavet noget på Studenterradioen i Aarhus. Den her følelse af, at hvis man optager, så optager man, og hvis man er på, så er man på, og man ikke behøver at hele tiden have den her perfektion. For jeg tror, det giver en anden nerve. Jeg tror, det giver et andet nærvær. Og det tror jeg også, at I som lyttere og seere kan mærke. At hvis noget foregår live, selv hvis det er foregået live, og I hører det bagefter, så er der altså et eller andet nerve i det. Så derfor så vil jeg forsøge på også i højere grad at gøre fotografiske signaler til noget, der enten måske decideret sendes live, fordi der får en mulighed for at sende live inden via Substack, eller lave det som optagelser i mere eller mindre et go. Og nu må jeg se, hvor det går hen af. Men altså, jeg får både mulighed for at lave livesendinger, og jeg vil meget, meget gerne have forslag til, hvad kunne I godt tænke, at jeg lavede en livesending om nogle emner, som jeg skal tage op, nogle ting, I gerne vil have, jeg demonstrerer. Og altså også bare lade fotografiske signaler være en podcast. Der skal stadig nok være en visuel komponent, som er noget mere end bare mig, der sidder her i mit studie, men først og fremmest være den podcast, det er, og dermed også give mig nogle ressourcer til at kunne lave nogle flere standalone YouTube-videoer, som jeg egentlig savner at kunne lave, men hvor arbejdspresset med at lave fotografiske signaler, ud over alt det andet arbejde, jeg skal lave, har gjort det vanskeligt. Det blev en lidt lang smør, og det håber jeg, at er okay med jer med. Jeg synes, det var vigtigt lige at få det sådan helt på det rene, hvordan at det her det hænger sammen. Og hvad er så emnet i denne her fotografiske signaler? Det hele starter i virkeligheden med, at jeg får en besked fra Ditte, der gerne vil have råd til køb af et objektiv. Og det svar, som jeg giver til Ditte, det spiller jeg her lige om lidt, fordi det lavede jeg i næsten det, jeg sætter op i en lidt tidligere udgave, men det lavede jeg i løbet af den forgangne uge. Og fordi Ditte havde lidt travlt, så tænkte jeg, okay, jeg sender lige svaret til hende. Det, som så sker, det er, at der kort tid efter kommer en mail tilbage med et yderligere spørgsmål. Og så tænker jeg, okay, nu begynder der at være noget her. Nemlig, at så vil jeg egentlig, dels så skrev jeg en mail tilbage til Ditte med svar på spørgsmålet, så hun fik sit svar. Men egentlig også tænkte, når nu kommer et spørgsmål til den fotografiske podcast, til vores brevkasse, vil det så ikke være dårlig stil ikke også at besvare det her i podcasten. Og derfor så kommer det her altså til lidt mere at handle om nogle tekniske aspekter, men have fokus på det, som står foran os, nemlig her, hvor at nu begynder selskabssæsonen. Så det bliver lidt fokus i løbet af de næste indslag. Men som det første indslag, så vil jeg så lige tage en tid tilbage til fortiden, fordi du lige skal se det svar, som jeg gav til Ditte på hendes første spørgsmål. Som sagt, så har jeg fået et spørgsmål fra en lytter, nemlig fra Ditte, der skriver: Kære Adam, jeg håber det er okay, jeg skriver til dig, jeg lytter til din podcast. Selvfølgelig er det okay, du skriver til mig, Ditte. Det er I alle sammen utrolig velkomne til. I det her tilfælde så har jeg været langsom at svare, fordi der var påske og den slags. Men jeg skal nok læse alt, hvad jeg modtager, og svare på alt, hvad jeg modtager, så vidt jeg overhovedet kan. Men Ditte skriver altså: Jeg fotograferer med et Canon R6 Mark II og bruger i dag primært et 35mm L-objektiv, som jeg er rigtig glad for. Jeg savner dog et mere fleksibelt objektiv, især til f.eks. konfirmationer og fester, hvor situationerne skifter hurtigt. Jeg har derfor kigget på Canon RF 24-70 f2.8L, men er i tvivl om, hvorvidt det er det rigtige valg, eller om der findes bedre alternativer til mit behov. Hvad vil du selv med i min situation, og har du eventuelt andre objektiver, du vil anbefale? Forhånd tak for din tid. Venlig hilsen, Ditte. Og jeg har faktisk været i kontakt med Ditte, fordi at det hastede lidt med at få et svar, men jeg har også lovet at uddybe det lidt her. Så det helt korte svar er 24-70 f2.8 er et fremragende objektiv. Det dækker fra en sådan
rimelig bred vidvinkel og ind til en sådan ikke specielt nær tele. Men til langt de fleste situationer, hvis vi er ude at rejse, hvis vi for eksempel netop er til en fest eller til en konfirmation eller noget andet, så er det en enorm god brændvidde at have på. Og det, som er det særlige ved de her objektiver, og der kommer vi nemlig ind på det objektivbegreb, som handler om den hellige treenighed. Og den hellige treenighed består altid af, ikke overraskende, 3 objektiver, og de er sådan lidt forskellige brændvidder. Men normalt så er det en super vidvinkel. Den jeg har, det er Tamrons 17-28 f2,8. Hvis man er i Nikon eller Canon, så hedder den tit 14-24 f2,8. Men bemærk igen det der med f2,8. Det betyder altså, at den kan åbne blænden op til blændeåbning 2,8 i hele sit zoomområde. Den næste i treenigheden, det er så 24-70'eren, eller igen i Tamrons tilfælde 28-75'eren, også f2,8 i hele området. Den kan jeg ikke vise dig, fordi den sidder, jeg kigger ind i lige nu, for den sidder på det kamera, som jeg optager med. Og så den sidste i treenigheden, det er så en tele, som for eksempel kunne være sådan en som denne her, som er en 70-180 f2,8 fra Tamron. Det kunne også være 70-200, som kommer fra Nikon og Canon, og Sony laver i øvrigt også sådan en. Når man lægger de 3 objektiver sammen, så vil man jo så få en dækning, som går fra cirka 14 mm, altså virkelig, virkelig vidvinklet, og op til 200 mm, altså en temmelig tæt tele. Og altså med denne her store blændeåbning, som muliggør hurtigere lukketider, som muliggør lavere ISO'er og den slags. Og du får altså her 3 virkelig, virkelig gode objektiver. Ulempen ved dem er, at når de kommer i Canons L-glas eller Nikons S, så koster de sindssygt mange penge. Så derfor er det vigtigt i virkeligheden den her sammenhæng at finde ud af, hvad er det, man har brug for. For det er klart, køber man L-glas, køber man S-glas, køber man Sonys, de hedder vist G, så får man et virkelig fremragende objektiv. Man får det skarpeste objektiv, man kan få. Man får for det meste en rigtig, rigtig god weather sealing. Man får nogle objektiver, som kan tåle at blive brugt igen og igen og igen. Men man får også nogle objektiver, der koster næsten lige så meget som ens kamera. Og vil man have dem alle 3, så er det en ret seriøs udskrivning. Og derfor så kan jeg jo ikke lade være med at netop anbefale det her med at se på de alternative mærker. Der er jeg bare virkelig ked af at skuffe Ditte. Fordi Canon har nemlig valgt, at til deres nye serie, altså deres R-serie, deres spejlløse serie, de specifikationer, som er på objektiverne der, har de valgt ikke at frigive. Så derfor så laver Sigma og Tamron og alle de andre ikke objektiver til Canons R-serie. De laver til Nikon Z, de laver til Sonys A-serie, de laver til Fuji, de laver til alle mulige andre, de laver til Micro Four Thirds, men de laver ikke til Canon. Så når man er i Canon-økosystemet, som det er, så er man altså en lille bit smule stok med at gå efter Canon-glasset. Og der er det altså så at finde ud af, laver Canon nogle billige alternativer, hvor den største forskel måske er, at der ikke er så meget vejrforsejling og den slags. Kan man måske finde nogle af de her objektiver brugt. De er jo ret nye, så det kan godt blive svært at finde dem til en super god pris. Eller må man simpelthen bare indse, det koster at være Canon-fotograf. Det er lidt ulempen ved det her. Men det korte svar er, at hvis vi skal se bort fra det med pengene, så vil jeg sige til min Sony A-serie kameraer, de eneste sådan native Sony A-serie objektiver, jeg ejer, er lige præcis den Trinity. Jeg har simpelthen ikke andre. Jeg har ikke nogen fast brændviddeobjektiver eller noget som helst til A-serien, fordi der kører jeg faktisk med dem her hele tiden. Og lige præcis 24-70'eren, eller 28-75, som den hedder hos Tamron, er altså vitterligt den, jeg bruger hele tiden. Til konfirmationer bruger jeg så tit også den her.
Altså den lange, den som går ind til 200 mm. Og der bruger jeg den specifikt i den situation, hvor er der for eksempel nogen, der holder tale, sådan at jeg kan være på længere afstand og tage nærbilleder. Eller når jeg vil fange det der lille intime øjeblik, hvor at folk sidder ved bordet og snakker sammen, og jeg ikke vil være den forstyrrende fotograf, men hellere have den her fluen på væggen oplevelse. Der synes jeg altså, at telen kan noget. Men hvis man står og skal vælge mellem at købe det ene eller det andet, så er den også stærkt begrænsende. Fordi er man i et lokale, der ikke er specielt stort, så 70 mm som den bredeste brændvidde, den er altså problematisk at have med at gøre. Så derfor så vil jeg nok starte med midteren, altså med 24-70. Om man nogensinde får brug for vidvinklen, det kommer lidt an på, hvad det er, man går og laver. De er så i øvrigt også, nu ved jeg, de der også laver videoer og sådan noget på Instagram. De her objektiver er altså også fremragende til at bruge til videoformål, hvor man igen får denne her samme fleksibilitet til at kunne skifte sin brændvidde på forskellige måder. Jeg håber, at det var svar til dig, Ditte, og jeg ønsker dig alt muligt held og lykke med det, og så i øvrigt jo en stort tillykke til dit barn, der skal konfirmeres på lørdag. Det var så mit første svar til Ditte, og som man kan se, så var det i et lidt andet setup. Jeg har siden opgraderet sådan, at mit kamera er blevet en lille smule skarpere. Det håber jeg, at dem, der ser videoen, kan sætte pris på. Men kort tid efter, jeg havde sendt den video til Ditte, så kom der så et svar tilbage med endnu et spørgsmål, nemlig: må jeg spørge dig, om du indstiller alt manuelt til for eksempel en konfirmation, eller for eksempel AV-mode, og så nogle faste indstillinger på ISO og kun ændre blinden, eller hvordan gør du for ikke at skulle ændre for meget undervejs, og for eksempel gå glip af øjeblik? Og det er jo faktisk et rigtig, rigtig godt spørgsmål, som jeg fandt ud af var svært at besvare med en sætning. Fordi jeg kunne selvfølgelig bare have svaret, ja, jeg indstiller altid alting manuelt. Og det er ikke ret meget hjælp, hvis man er i en situation, hvor man skal bruge sit kamera, for eksempel i sådan en stresset situation som en konfirmation, og så bare for at vide af ham der fototypen, at det er bedst at være i manuel mode. Så jeg skrev et længere svar til dette, men jeg vil så uddybe det endnu mere her, for jeg synes faktisk, at det her, det tager fat på noget af det, som er sådan helt centralt i det, som jeg enormt gerne vil i fotografikurser, og som også, og det er der, hvor der kommer et lille callback, som også er noget af det, som jeg rigtig, rigtig gerne vil i det kursus, jeg holder den 9. maj, som handler om det her med de autentiske øjeblikke. Fordi, som jeg netop beskrevet, hvordan undgår man at gå glip af øjeblikke. Og der er et par ord i dette spørgsmål, som jeg synes er enormt vigtige i den her sammenhæng. Og det allervigtigste er, at hun skriver, at hvordan undgår jeg at skulle ændre for meget undervejs. Og jeg tror, det er sådan en helt grundlæggende misforståelse, som rigtig, rigtig mange har. Nemlig, at man hele tiden skal indstille sin eksponering. Det behøver man sådan set jo ikke. Især hvis vi er i sådan nogle situationer, hvor at lyset er ret jævnt. Og jeg har fotograferet temmelig mange bryllupper og konfirmationer og den slags. Og man er inde i et festlokale af en art. Så har man meget tit opdaget, at lysmængden, altså den mængde lys, som er overalt, er sådan cirka den samme. Det er jo ikke som om, at man har en eksponeringsindstilling ved det ene bord, og ved det andet bord, der skal eksponeringen være fuldstændig anderledes. Det er bitte små forskelle. Det kan selvfølgelig godt være, at den ene ende af lokalet er lidt mørkere end den anden, men man kan meget nemt komme i en situation, og det har jeg været flere gange med sådan nogle events, hvor man stort set stiller en indstilling en gang, og det er selvfølgelig at sætte det på spidsen, og så fotograferer med den indstilling. Og der skal vi altså virkelig, virkelig nyde, at vi har kombinationen af kameraets lysmåler, men også muligheden for ganske enkelt i moderne spejlløse kameraer at se, hvordan det færdige resultat ser ud. Ved at vi kan gøre det, så har vi altså også en helt anden fleksibilitet. Det kræver selvfølgelig, at man får de manuelle liggende i fingrene, og det er der, hvor håndværket det ligger. At man altså har sin drejehjul og ved, okay, jeg har indstillet mit kamera på
ISO 400, blende 3,5 og en 250 sekund. Jeg kigger igennem søgeren og kan se, lige en lille smule underbelyst i den her ende af lokalet. Det var fint i den anden ende her, der er det en lille smule underbelyst. Hvad kan jeg så gøre? Jamen så kan jeg enten gå fra en 250 sekund til en 160 eller en 125 sekund og få et stop lys der. Jeg kan gå fra blende 3,5 til 2,8. Tit vil jeg jo ikke kunne gå længere. Nogle gange kan man ikke engang komme så langt ned, afhængig af objektivet. Eller jeg kan sætte min ISO op. Og den beslutning skal jeg selvfølgelig være parat til at tage sådan temmelig meget on the fly. Og det er også derfor, at jeg anbefalede Ditte, at hvis den første gang, man skal prøve det her, er til en konfirmation, så er det måske bedre at køre på blændeautomatik, og så lade kameraet bestemme. Men der er bare nogle kæmpe ulemper, og nu er der nogen, der sidder derude og er parat til at skrive masser af YouTube-kommentarer, og I skal være velkomne. Jeg prøver bare at undgå, at det her bliver en 8 timers video, så derfor så skærer jeg altså lidt en hæl og klipper en 2. Fordi jeg ved godt, at man i mange kameraer for eksempel kan sige, jamen hvis du er på auto mode, så må du stadigvæk ikke gå under en 60. sekund eller en 125. sekund. Og jeg vil ikke have en højere ISO end det her, og jeg kan ikke. Og alle de der indstillinger, de findes et eller andet sted dybt inde i menuerne. Men for folk, som ikke har prøvet det her før, ikke har prøvet at være på manuel, da det at gå ind og finde de indstillinger i menuerne, gør det ikke ligefrem nemmere. Men det man selvfølgelig skal være klar over, det er, at hvis jeg sætter mit kamera på blændeautomatik, og jeg er i en svær lyssituation, alt det her er jo især i svære lyssituationer, hvor kameraet tænker, at der har ikke lys nok, og den så enten skal skrue op for ISO'en, så vi får en masse ISO-støj, eller skrue ned for tiden, så risikerer jeg at gå rundt og fotografere ved en 30. sekund, eller en 15. sekund, og så kan vi have al det stabilisering i kamerahuset, som vi gider. Men billederne bliver ikke skarpe, for folk sidder ikke stille. Hvis jeg går rundt og fotograferer folk, der er til en fest, hvor jeg prøver at tage de her autentiske billeder, hvor at folk ikke poserer for mig, så er jeg jo nødt til at have en rimelig høj lukkehastighed. Så er jeg nødt til at arbejde på en 125. sekund, for ellers så bliver mine billeder ikke skarpe. Og det vil sige, at i den situation, så kan jeg kun arbejde med ISO'en. Så derfor så er der altså nogle gange en fare ved de her halvautomatiske moduser, fordi vi skal stadigvæk være fuldstændig bevidste om, hvad det her kameraet gør, når den er på halvautomatik eller på helautomatik. Hvad er det, den skruer på, og hvad er konsekvensen? Fordi bare fordi det er kameraet, der indstiller en høj ISO eller en lav lukketid, betyder det ikke, at ulemperne ikke er der. Og så er der altså en anden ting, som, og igen, nogle kameraer er bedre til det end andre, men hvis vi går rundt og skyder på en halvautomatik, og det her, hvis man ser videoen, så kan man så se det her billede, og man har en situation, hvor der er et enormt kraftigt modlys, som der er på det billede, som jeg viser her, så vil kameraets logiske måde at arbejde på jo være at skrue eksponeringen helt vildt meget ned, fordi at det her vindue i baggrunden, og der er meget tit et vindue i baggrunden til sådan nogle fester, det bliver overbelyst. Hvad er konsekvensen af det? Det betyder så, at selve motivet ofte bliver underbelyst. Jeg har virkelig bandet til mangt et bryllup, fordi at det er enormt almindeligt, at man til et bryllup laver en opstilling, hvor brudeparret sidder sådan i enden af en hestesko, og så sidder med et kæmpestort vindue bag sig. Og det er af helvede til at fotografere. For når man så skal fotografere, de holder tale og sådan noget, så er der et brag af en belysning bagfra. Så hvis man på nogen måde kan dæmpe det, eller rulle gardiner for, eller sådan noget, det kan man ikke altid slippe afsted med, så er det altså virkelig at foretrække. Men i de her lyssituationer, det er jo her, hvor vi skal bruge den manuelle indstilling. I de her lyssituationer, hvor alting bare er leverpostej, og der ikke er nogen hårde skygger eller noget som helst, så er der jo ikke nogen grund til, at vi begynder, altså, så kan vi jo også sige at bruge manuel, men så manuel jo nemt. Det er de der lyssituationer, hvor der er mødelys, eller hvor vi skal have noget kantlys på den ene eller den anden måde. Det er de øjeblikke, hvor at det at kunne det manuelle er en god idé. Men i de øjeblikke vil vi også gerne ikke gå glip af autentiske øjeblikke. Og derfor så er min anbefaling i virkeligheden, at man lærer at indstille sit kamera manuelt. Og det er ikke så svært at slet skjult reklame. Jeg vil meget gerne lære dig det. Bare kom på kursus, eller se nogle af de her videoer. Jeg kommer helt sikkert med flere, hvor vi fokuserer på det her. Fordi nu ved jeg godt, at der er nogle fotografiske signaler, lyttere, som tænker, hey, hvad bliver der af midtlivskriser og sådan noget? De skal nok komme.
Men lige nu vil jeg altså gerne lige tage noget af det tekniske. Og når vi nu er inde på det her med denne her type fotografi og de her autentiske øjeblikke, så lige et par ting ekstra, synes jeg, både til Ditte og til andre, fordi nu står vi altså foran konfirmationssæson og festsæson, og der springer snart studenter ud og alt muligt. Jeg har 2 af slagsen, så I know. Så hvad er det, vi skal gøre? Vi skal holde øje med de der øjeblikke, hvor der sker noget interessant. Hvad enten vi er ude at rejse, eller vi er til en event, eller vi er til en fest. Der, hvor der sker noget ekstraordinært. Altså situation, hvor ansigtsudtrykket kan et eller andet helt særligt og fortæller en historie om det, man har overvejet. Og der er det jo rigtigt, at der har man ikke tid til at stå og gå hen og lave en lysmåling og alt muligt andet. Der er vi jo nødt til ligesom at kunne fange det i det øjeblik, hvor at det sker. Hvor der foregår et eller andet, som på en eller anden måde fortæller historien om der, hvor vi bare... Fordi det er jo det billede, vi gemmer. Det er jo det billede, som står tilbage fra den tur, eller den fest, eller den begivenhed. Det er der, hvor vi har fanget et eller andet menneskeligt øjeblik. Og så skal vi så samtidig for eksempel lægge mærke til, er der indretning. Vi skal huske at få taget billeder af borddækning og af blomster, eller hvis vi er ude at rejse, af ting i gadebilledet, som på en eller anden måde er karakteristisk og fortæller også en historie om stedet. Så det er jo også det her med at betragte, hvad end vi er ude at rejse, eller vi er på til en fest af en art, eller hvad det nu skulle være, og prøve at se på, hvad er det for nogle dele, der fortæller vores historie? Hvordan kan vi lade det enkelte billede være stærkt nok til, at det enkelte billede siger noget, men for alvor være stærkt, hvis vi ser billederne i en eller anden kontekst. At vi kan se, at her har vi både nærbilleder af detaljer, her har vi det autentiske øjeblik, her har vi, hvad det end skulle være. Det er jo del den øvelse, som er så interessant at gå ind i, når vi fotograferer den slags. Og det er jo hele den øvelse, som jeg vil opfordre jer til at øve jer i, nu hvor vi kommer i gang. Og der husk, at lige præcis sådan noget som byfester, middelaldermarkeder, vikingemarkeder, alle de der steder, de er enormt gode steder at øve sig, fordi der sker noget, og der er også tit folk, som faktisk godt kan lide, at man fotograferer. Fordi respekter, hvis folk ikke vil fotograferes. Men er man til en fest, hvor man er den, som fotograferer, det er måske noget af det, jeg i virkeligheden synes, er det fedeste ved at fotografere en konfirmation, eller et bryllup, eller en business event, eller et eller andet, at når man er den hyrede fotograf, så er der ikke så tit nogen, der bliver sur over, at man tager billeder af dem. Så bare det at have den mulighed at øve sig på den måde, det er altså også noget, der kan noget. Så af den grund også, hvis nu er din onkel, eller fætter, eller kusine, eller bedste ven, eller kollega fra kontoret spørger, fordi du jo nu har en kamera, om du ikke kunne tage nogle billeder til lille Ellas konfirmation. Og du tager forbeholdene og siger, prøv at høre, jeg er sgu ikke professionel, men jeg vil da gerne fortælle, være med til det. Jeg kunne godt tænke mig at gøre det. Så siger der ja. Fordi det er jo sådan, man får fotografiet ind under huden. At nogle gange er det sværere jo faktisk ikke at fotografere begivenheden. Nogle gange er det sværere at komme ind til begivenheden. Så husk på, at selvom at det godt kan virke som en enormt skræmmende opgave at stå foran, så kan det altså også godt være en ret befriende ting at gå i gang med. Og i virkeligheden så havde jeg egentlig planer om jeg skulle lave endnu et indslag til den her fotografiske signaler. Men jeg kan også godt se, at nu har jeg egentlig snakket det, som en fotografiske signaler normalt er i længde. Hvilket så også betød, at det her faktisk blev en fotografiske signaler, som stort set er optaget live. Underlægningsmusikken, den har jeg lagt ind bagefter. Den vil jeg begynde at træne på. Også at lægge ind, sådan at jeg er klar til mine livesendinger. Men altså husk, find fotografiske signaler inde på Substack. Især hvis jeg begynder at køre nogle live ting af fotografiske signaler, så kommer det til at blive på Substack. Det kan også godt være, at der kommer noget på YouTube, så derfor også, hvis du ser det her på YouTube, så husk lige at subscribe, fordi så får du også en besked
hvis jeg planlægger en eller anden live ting. Og så gå ind på fotografikurser.dk. Der ligger de kurser, jeg har talt om, og der begynder også snart at trille nogle flere ting, nogle artikler og den slags ind efterhånden, som at jeg kommer frem til det. Og så husk, hiv fat i mig. Ditte skrev til mig på Instagram, der hedder jeg Adam Bindslev. Man kan også sende en e-mail til adambindslev@gmail.com, eller hive fat i mig på Threads, eller på andre måder. Man kan også skrive til fotografikurser inde på Facebook, og så kan man selvfølgelig skrive kommentarer både i YouTube-kanalen og inde på Substack, hvis du abonnerer der. Så kort sagt, hvis du har et eller andet spørgsmål, som du gerne vil have svar på, så burde der være rig mulighed for at få det. Indtil næste gang, håber at du bruger det rigtig godt. Husk nu, få taget nogle billeder.